dag står der her mere om lineær regression. Og regression, det var noget af det, I så sidste år. Og jeg skal nok lige genopfriske det om et øjeblik. Her der udbygger man altså lidt af det, som I kiggede på sidste år. Man kan bruge nogle af de ting, som vi har haft om her i sandsynlighedsteorikapitlet til at sådan kvalificere vurderingen af de der regressionsmodeller lidt mere. Men jeg starter lige ganske kort med lige at kigge på det, som I havde sidste år, fordi det kan være, at I kan huske det så lige helt. Når man laver regression, så er det altså fordi, at man har nogle data, og så prøver man at finde en matematisk model, som bedst muligt matcher de data. Ikke? Det kan være en lineær funktion, f.eks. en lineær model, eller eksponentiel eller potens, kigger vi primært på sidste år. Så var det den der forklaringsgrad er i anden. I kan måske huske, at jo tættere den ligger på 1, jo tættere ligger punkterne omkring regressionslinjen her. Så her har man forsøgt at lave lineær regression, eller lave lineær regression, så bliver det ret lille. Og så kan I se, her der ligger punkterne som et stykke fra, så har jeg værdien 0,65, ikke? Er i anden, eller den der forklaringsgrad. Her ligger de tættere på, 0,93 næsten, og 0,99 her, der ligger de tættere på. Kan I huske det her fra sidste år? Det er ikke svært at lave det, det kan man gøre i GeoGebra, for at gøre det bare sig selv. Ikke? Så er der det her residualplot. Og residualplottet, det er omkring på C-niveau, men det gør man ikke så meget ud af. Vi kommer lidt mere omkring det nu her om lidt. Det der idé, det er, at man kigger på regressionslinjen her, og så ser man på punkternes lodrette afstand her. Altså y-værdierne, de data man har, som man har forsøgt at lave regression på. Så man ser simpelthen på afstanden der, og der og der. Og så plotter man dem ind her. Så når det er bare lineært, så kan man sådan lidt tænke, at man ligesom har lagt dem der nede. Den der er det stykke over, den der er det der stykke under. Og den der stykke. Så får man residuelt plot. Så især hvis det er nogle andre funktionstyper, så kan man bruge dem til at sige noget om, om der er et eller andet mønster i den måde, som de her data ligger på i forhold til regressionsmodellen. Ikke? Altså, hvis de nu ligger sådan, så ser det ud, så kunne det godt være, at det var noget andet, noget man skulle have, end bare den linje der. Så hvis de lå sådan her, så kunne det være, at det var eksponentielt i stedet for. Det er et eksempel på det. Det vil man gerne vil have, det er, at man vil gerne have, at den der forklaringsgrad er i anden værdien er tæt på en. Jo tættere på en, jo bedre. Det er den ene ting, man gerne vil have. Man vil også gerne have, at hvis der er en afvigelse, der er jo en eller anden afvigelse, så skal den helst være lidt tilfældig. Den må helst ikke være systematisk. Der må ikke være et mønster i. For så tyder det på, at det er måske en anden type model, man skal have fat i, end den man har. Så her har man lavet en lineær regression på de punkter der, og så laver man residualplottet, og så kigger man til, de ligger sådan rimelig tilfældigt der omkring. Så det er ikke noget problem i forhold til sådan en systematisk afvigelse. Men her, der har vi punkter, og så har vi vores lineære regressionslinje. Og så laver vi dem. Så laver vi residualplottet her, og så kan I se, man kan godt sådan se det her også. Men her er det i hvert fald tydeligt at se, at der er sådan en systematisk afvigelse, der er et mønster i det her. Og det mønster fanger en ret linje, ikke? Så måske var det noget andet, vi skulle have fat i her. På hver eller på nogen eller andet, ikke? Det er huske på sidste år. Det her, det er C-bog sidste år. Så er der også målefejl. Det ligger pænt, nærmest på en ret linje. Og så lige pludselig, så ligger der sådan en eller anden. I sidste punkt, som er det flotte, det er endnu tydeligere, ikke? Så det kan jo godt være, det er rigtigt. Det kan også være, at man lige må komme til at skrive forkert, eller have lavet et eller andet fejlmulighed. Så typisk så er de der data, man har, det er jo tal fra, sådan fra virkeligheden. Det er noget, man har observeret ude i virkeligheden. Og så forsøger man at lave noget matematik, som bedst muligt kan beskrive det. Ikke? Der kan jo ske fejl. Det kan også være, at det er rigtigt nok. Men det er i hvert fald noget, man sådan lige vil sige, hov, skal vi lige kigge en ekstra gang på det. Så skal man vurdere sin model. Jeg har allerede været lidt omkring det. Når man laver sådan en model, en lineær model, eller eksponentiel, eller potens, det kan også være alle mulige andre modeller, så skal man finde ud af, er den her god eller dårlig til at beskrive de her data, den her situation, vi har.
Så forklaringsgraden kigger man på, den der er i anden værdi. Er den tæt på 1? Hvor tættere er det bedre? Hvis du er på det, kigger man på, er der en systematisk afvielse? Og lidt eller det, passer grafen nogenlunde med punkterne. Det er sådan, vi har set. Så vi laver et eksempel her med global opvarmning. Og så det er så temperaturen, det er nogle år, der går, og her har vi så temperaturen. Og så laver man en lineær model her. 0,02x plus 0,42, det giver den der. R i anden værdi er 0,72. Det er ikke sådan super god. Det kan vi også godt se, punkterne ligger sådan lidt. Sådan noget, et stykke derfra, ikke? Men det ser ikke ud til, at der er sådan en systematisk afvielse. Det ser også ud til, at den fanger på en eller anden måde en eller anden bevægelse. Men det er jo et tolkningsspørgsmål. Det er vurderingssag, ikke? Hvis nu den havde været tættere på en, så havde det ligget tættere på her, så havde det været bedre, ikke? Men altså, den fanger alligevel et eller andet. Her har de lavet visuelle plotter, der kan I se, der er ikke noget systematik, de ligger bare som tilfældige afvielser. Tilfældig udsving her. Så det var lige kort regression fra sidste år, som vi skal udvide lidt nu her.